Hi. Ja. Jeg har link til Torkels kanal i min beskrivelse. Torkel, jeg håber også, du har link til min kanal i din beskrivelse. Godt, Torkel, skal vi spille Bed Wars? Nej, det er ikke spil, det er du. Jeg håber, I kan lide min musik afgrunden. Jeg håber, I kan lide det til mine Torkel, sæt til mine abonnenter. Ikke til dig. Torkel, du ved godt, hvordan vi kører, okay? Torkel, bare gå herned, Torkel. Du får også det samme, som det jeg får. Torkel, du ved godt, hvordan vi spiller. Ja. I tænker sikkert, at jeg er dum, men det virker. Ej, vi er pink, Torkel. Det giver altid uheld. Okay, vi spiller bare en. Vi spiller bare en rundt Bed Wars, men mindre vi dør med det samme. Så vi skal også sige, at pink... Åh, nej, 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 vi mente ikke, at pink var dårligt. Nej, nej. Ja, okay, ja, den her rundt bliver nok lidt... Lidt ødelagt. Okay, nu regel. Vi går over til andre lige med det samme. Er du allerede død? Ja, du er død. Du døde jo også, så. Nå, okay, jeg er død. Ja. Nå. Okay, hvorfor starter vi ikke? Random map. Godt, okay. Torkel, nu vinder vi. Nu vinder vi. Yeah. Unicorn Girl. Hvem vil hedde det? Hvem vil hedde Unicorn Girl? Altså... Dem, der godt kan lide indgørende. Det er jo det værste. Torkel, det er det værste navn nogensinde. Ikke på noget, men ja. Yeah. Jeg kender det en, der hedder. Jeg kender det en. Er det ikke okay. Nej. Jeg kan bedre lide Poopin, jeg kan lide en unicorns. Okay, så... Der er også en, der hedder... I Hope Cat Sky. Okay, ham med jer. Er der en, der hedder I Hope Cat Dogs Die? Hedder ham. Så dem hedder vi mere. Ja. Yeah. Dem hedder vi. Mere. Okay, Torkel, du ved, hvordan vi spiller. Bare skynd dig, og red, hvad du kan. Mig, Torkel, vi spiller sådan, at jeg går ud og tager emeralder, men den her gang, så bliver jeg dræbt dem her. Den farve, som det var, der dræbte os sidst. Jeg ved... Hvad tror jeg er på vej over til? Hvorfor er vi lille igen? Nej, pink. Jeg er også lidt farveblind. Det var bare for sjovt, jeg er ikke farveblind. Torkel, hvad laver du? Har du beskyttet vores seng? Ja. Der er en stor rundt om. Altså, ja, så er den... De har ikke set mig, Torkel. Måske kan jeg faktisk høre ikke deres seng. Det er altså ingen er ødelagt. En, der er low, Torkel. En død. De kommer efter mig, Torkel. Torkel, hjælp mig. Torkel, du har ikke engang beskyttet den ordentligt. De kan bare ødelægge en blok, og så kan de lige få os. Du skal jo... Jo! Nu er den ene af... Okay, der er kun én for det der hul der. Du beskytter bare sten. Jeg går ind imellem. Ej, min spil lækkede lige der. Oh my god, der er en, der hedder Hacking. Med to i'er. Jeg tror ikke, han er hacker.
Eller så var det, nej, det var 2-1'er. Jeg tror heller ikke, han hacker. Hacker, de vil ikke spille Bed Wars. Bed Wars hackers. Jeg tror, hackerspil, det er der spil. Hackerspil. Grox MC, ja, det er et godt spil for en hacker. Ah, hvad? Der er ikke kommet nogen. Ej, der er en eller anden, der har taget alle moralerne. Er det ikke sundt for mig, så? Altså, trokkel, altså. Men de respawner så lige om lidt. To emeralder. Og hvis I tænker på, hvad jeg gør lige nu. Jeg prøver på at få nok emeralder til at købe obsidian. Men så er vi næsten uendelig. Mig og Torkel, vi er vildt gode, når vi har haft det obsidian. Og uden så vi taber. Look at those shoes. Shoes. Hvad? Hvad gør du? Det ved jeg! Ja, ellers ville du nok ikke sige det. Am I right? Torkel, jeg tror, der kommer en. Nej, det gør det ikke. Det var over til den lorte krab. Jo, den som det var, der ødelagde vores verden sidst. Men jeg har ødelagt deres. Torkel, kan du ikke lige bare beskytte vores ting i? Hvad er det der, Torkel? Hvad er det der, du har lavet? Du vil ikke træde MT. Torkel. Torkel. Jeg tror ikke lige, at der er nogen, der vil tænke, oh, MT, det skal jeg lige ødelægge. Nej! Jeg tror bare, folk tænker, shit, nogen idé. Torkel, der kommer en, der kommer en, Torkel, Torkel, der kommer en, der kommer en. Torkel. Dræb ham, ja! Hvad skal du ellers gøre? Dans med ham. Drop dem. Du er to op i. Jeg lige købt slærpenes til os. Torkel, giv mig noget guld. Giv mig noget guld. Giv mig 7 guld. Nej, giv mig... 3 guld. Giv mig 3 guld. Hør lidt med der musik her. Jeg kan godt lide det. Hør lige en pickaxe til, jeg kan mine ind og sætte. Du skal... Torkel, der kommer en! Torkel, er du klar? Jamen, jeg skal lige have noget mere endstone. Nej, du skal da, ej. Okay, jo. Godt. Okay, hvis jeg havde mistet den der, også. I så godt det der med os. Har jeg 3 ekstra ops? Nej, det har jeg ikke. Det der, det var bare waste talk. Han har også udlægget noget af mit M. Fint. Jeg kan lave en diamond pickaxe. Jeg kan lave en diamond pickaxe. Du vil ikke bruge alle vores ting på at lave en diamond pickaxe. Fordi det er vildt godt. En diamond pickaxe. Det er en world goes. Altså, jeg vil gerne dræbe nogle nikker med ingenting. Jeg skulle ikke lige til at sige, hvad I troede, jeg skulle til at sige. Torkel, ved du, hvad jeg skulle til at sige? Godt. Godt. Meget godt. Jeg vil ikke sige det. Torkel, kom, vi går over og smadrer hvid. Ellers så kommer smidt til at smadre mig. Nej! Jeg er faldet slet ikke ned i voidet. Du skal ikke tænke på det. Det død ikke. Jeg har et du ved godt, jeg ikke faldt ned, Torkel. Ja, jeg vil aldrig finde noget. Torkel, Torkel. Sæt den lige øf. Han ja, er lige øf. Ja, du hører noget. Jeg skyder op i mit skydetårn. Du skød, du skød. Du skudt ikke.
Torkel, jeg kan ikke lige, jeg kan ikke lige stave fejl på min kanal, Torkel. Okay? Torkel, sæt nu så meget endstone du kan. Inden de kommer og ødelægger dag. Maja, vi har bare et magisk forhold, mig og min. Vi kan der er en, der kommer. Okay, nej, han kommer ikke. Han skulle bare ud og handle diamonds. Han vil ikke have diamonds, altså. Jeg skal da have lavet noget bedre armor end det. Jeg skal have noget bedre armor end det her armor. Torkel, hvad mener du? Vi har allerede det bedste armor. Vi spiller. Læder armor. Det er godt. Du har aldrig spillet noget. Ja, det er lige til 17. Der kan jeg jo ikke huske i, hvis du har det på. Torkel. Vi taler ikke om at ind på en 17 nu. Okay? Vi taler om... Torkel, der kommer en! Torkel, vær klar! Ja, kom nu bare, Torkel! Der er to derovre! Ellers er det dig, der fejler en af dem. Torkel, vi har tabt! Nej! Jo! Torkel, de kan godt... De kan sagtens gøre det! Okay, han nåede han overhovedet ind til Obsidian. Jo. Nå. Okay, tak for I så med, så. Tak. Tak for I så med.